God fucking dammit. Sagen skyndte noget. Sådan lal. Det går ikke. Det går slet ikke. Så sig dog noget, menneske. Jeg tør ikke. Sat mig for at skifte det her. Så hey, det er totalt Halloween. Sådan da. Der er mange skridt af skabet. Vi kan have lort under. Shit. Det er kun en. Get wrecked. Jeg kan ikke det her. Jeg kan ikke komme op og slå min bedste tid. Det er... Glem det. Halv 40 sekunder. Okay, sidste. Så man bliver besat. Bismillah. Lilla. Garo, garpe. Møgsvin. Det er for meget det her. Det er for meget. Saten her. I will not yield! God damn it! Det er jo næsten en fordobling. Holy shit, man. Nu kan man slet ikke mere. Damn. Jeg skulle aldrig have gjort det.
Det er måske helt fra... Satan har en gang i. Kan man ikke trykke på den der replay? Nå ja, jamen, så trykkede jeg på RB efter. Det var sådan meget. Right. Sådan der. Stupid. Det er noget, min tidligere jeg kan finde at spille spillet ordentligt. Det er sikkert værd, det skal. Det har det. Jeg synes, jeg har fået en nyt tastatur og keyboard. Mekanisk keyboard. I teorien, så burde jo burde måske være en nemmere to rekord end dengang. Kun sådan lidt under 9 timer eller sådan noget. Så det er begrænset, hvad man har en muskelhukommelse alligevel. Den skulle ikke længere. Damn. Det bliver sgu bare ved. Det er for hyggeligt. Kan jeg, men... Det bliver i hvert fald ikke lige så underholdende som den optagelse der. Det er sgu altid noget. Another time. Det er sgu ikke. Men det er lige fået en opdatering. Ikke sådan, jeg ved ikke. Det kalder jeg for en quality of life ting. Så det var måske noget med noget, at man nu kan se, der er krystaller der og så videre. 1, 2 og 3 eller noget af det stil.
Well. Jamen, glædelig Halloween, I guess. Eller noget. Så. Så det. Følg med til næste afsnit, I guess. Hvor vi måske kommer i lidt mere fredelige omgivelser.